Hej. Velkommen til min video, hvor jeg vil forklare de her to vigtige emner i forhold til byernes varmeeffekt og luftforurening. Og jeg vil gøre brug af de konkrete data, som vi har arbejdet med, og hvordan de her problemer opstår, og hvilke konsekvenser de har for mennesker og miljøet. Så byernes varmeeffekt, det går ud på, at temperaturen er højere inde i centralt i byen, hvor der er de her meget tætliggende bygninger, og der er meget for eksempel asfalt og beton, som ligesom absorberer den her varme og holder på solens varme hele dagen. Når solen så går ned, så frigiver det ligesom langsomt varmen, hvilket skaber den her sådan vedvarende opvarmning. Samtidig så inde i byerne, så er der også ofte meget få grønne arealer inde i de her byer, hvilket betyder, at der mangler den her naturlige skygge og køling fra træer og planter. Og inde i de her store byer, nu kan vi for eksempel tage udgangspunkt i København, der er utrolig meget aktivitet, industri, trafik og for eksempel opvarmning af bygninger, for eksempel i lejlighedskomplekser, der ligesom sådan, hvad kan man sige, forværrer problemer, da de også udsender varme, ikke? Og så måden, at jeg har illustreret det her på, det er, at jeg har fundet det her satellitbillede af København, hvor man kan se, at byens temperatur, indre by, er højere end ude på landet, hvor der er mindre og tæt bygget. Og det er sådan et varmekamerabillede, hvor man kan se, at herinde i Storkøbenhavn, eller ikke Storkøbenhavn, indre by, der er der rødt, fordi at du kan se heroppe 44 grader, og jo længere man kommer ud til de åbne arealer, jo koldere bliver det, fordi at det ikke holder på varme på samme måde. Og så i forhold til det her luftforurening, og luftforurening til den her anden stor udfordring i byerne, og som en del af vores, eller ikke vores case, jeg har faktisk brugt en andens gruppe case, som dykker ned i Linfen, som er den her by i Kina, som har en meget høj luftforurening, hvor at de her, hvor kilderne i forhold til luftforureningen primært var trafik og industri. Og det som den her luftforurening ligesom bestod af, det var de her små partikler og kvælstofoxider, som ligesom trænger dybt ind i lungerne og kan forårsage de her lungesygdomme, som for eksempel astma. Og de her forurenede stoffer, de påvirker både sådan miljøet og også befolkningens sundhed. Der er rigtig mange indbyggere i Linfen, som lider af de her luftvejssygdomme, som jeg nævnte før. Altså også vind- og vejrforhold gør også problemer meget værre. Linfen, den ligger sådan i en dal, sådan så at al luftforurening, den bliver ligesom sådan gemt dernede i dalen. Og det skaber ligesom sådan den her sådan konstante sådan dis af små, hvor det ligner, at der er toget, men det er bare luftforurening. Og så kan vi se planchen her. Sådan her. Og der kan man også se her, den her dis, små, hvor det ser helt tåget. Og man kan også se på den anden graf her, at annual CO2 emissions by world region, at Kina, som Linfen ligger i, er dem, der udleder mest CO2 årligt. Så ja.